Ya. Ah, han kan det faktisk. Følg med, drengeren. Han kan næsten følge med hende. Er du ikke over så meget? Bare se, at komme i gang, du. Det er når han lige skal have en pause. Ej, vand, det vil hun sgu ikke ud i. Han ser i hvert fald ud til at blive træt. Det har jeg aldrig nogensinde kunne få ham til. Nej, det... Jamen, han sov garanteret også skide godt efter sidste gang, de var ude af brosten. Ja. Det gjorde hun også. Han er utilfreds med, at han ikke rigtig kan følge med. Nej, det er sgu heller ikke. Der er ingen retfærdighed til. Og hun er også lidt yngre end han er. Arh, det er ikke meget. Han er ikke andet end 2,5 år. Ja, hun er lige knappet over hende der. Men altså, når du ser på bygningen af hende, så kan du se, hun har lidt bygning som en greyhound, ikke? Altså brystkassen frem, og så smalt mave, ikke? Har hun lige 5 længere ben? Ja, det... Vi kan se, hvad der sker, hvis vi kaster ham. Ja, det er sgu ikke om min reagerer på. Kan I se den der? Kan I se den der? Kan I se, hvem der kommer først? Hvad den hedder? Hun hedder Eike. Kan I se den der? Eike, ser du den der? Hun bliver hentet alene. Kommer du der? Er du med? Det er prøv en til, drenge. Ja, du bliver rigtig dejligt træt. Ja, det vil du ikke være med til. Jeg tror ikke, du forstår, hvad det går ud på. Og prøv lige sidste. Jeg bliver også træt. Hvad er den der? Hold kæft, de får løbet nogle kilometer. Kom så, drengeren. Du kan godt. Ja, du kan godt, drengeren. Kom så. Ja, du kom først. Åh, det var flot.